I dag var der jo så samråd om DONG-salget, men i går havde vi finansminister Bjarne Corydon her i studiet. Det virker meget urokkeligt, næsten uanset hvad der kommer på bordet. Så hvis der kommer nogen, der siger, at vi har faktisk de penge her, vi er klar til at gå ind og matche den aftale, du har lavet med Goldman Sachs, så virker det bare underligt, at du ikke vil sige, lad os da mødes og snakke om det. Jo, så nogen er der så forløbig ikke, vel? Altså, der er ikke på nogen måder et seriøst bud på at gøre det, vi taler om nu. Ja, finansminister Bjarne Corydon har i flere dage sagt, at tilbuddet fra Goldman Sachs samlet set er det bedste. I sidste uge kom det for eksempel frem, at en af de andre interesserede Pension Danmark faktisk kom med et tilbud, der lå 40% højere end tilbuddet fra Goldman Sachs. Problemet var jo så bare, at Pension Danmark ikke var parat til at tage nogen risiko. De ville have sikkerhed for hele investeringen, og så var det jo ikke en rigtig investering, snarere en slags lån. Nu i dag er der så lægget et referat til bestyrelsen for Pension Danmark. Her lyder det, at Pension Danmark sidste sommer erklærede sig villig til at forhandle om risikospørgsmålet. Det vidste vi faktisk godt allerede. Men lyder det så også, Pension Danmark reagerede faktisk for nylig, da detaljerne om aftalen med Goldman Sachs kom frem i offentligheden. Vi har senest meddelt Finansministeriet, at Pension Danmark gerne vil tilbydes at indtræde i konsortiet på de her nævnte vilkår, lyder det altså i det her referat til bestyrelsen. Pension Danmark har altså ifølge referatet sagt til Finansministeriet, at de er parate til at matche tilbuddet fra Goldman Sachs, altså dele risikoen med staten. Så hvis man skal tro Pension Danmark, så insisterer Finansministeriet alligevel på en aftale med Goldman Sachs, der indebærer, at der ikke betales udbytteskat til nogen. En aftale, der altså også inkluderer en meget, meget attraktiv aktieoptionsordning for DONG Energy's topledelse. Skidt med det, siger finansministeren. Det hele er for sent. Uren er jo relativt klar. Altså, man kan jo ikke sådan rent i forhold til, hvordan reglerne er omkring at afvikle den slags forretninger som stat, indgå en aftale, og så gå ind i en proces med at godkende den, og så sige, at vi tager jo lige hurtigt noget andet for nogle af dem, der har ligget og luret på, først at ville komme frem med deres rigtige bud til sidst. Lad os tage en bid af gangen. Michael Møller, professor i finansiering fra CBS. Vi fik i sidste uge at vide, at Pension Danmark ikke vil løbe den samme risiko som Goldman Sachs. Nu i dag siger Pension Danmark altså, at de har sagt til Finansministeriet, at de faktisk er parat til at få tilbudt fuldstændig samme vilkår. Hvordan stiller det tingene? Jeg synes ikke, det ændrer noget. Altså først vil jeg sige, at de har sagt, at de godt vil tilbydes de samme vilkår. Det er ikke det samme, at de tilbyder dem. Men ideen i en auktion eller en forhandling, det er, at man prøver at få prisen presset op. Hvis nogen siger, vi vil godt vente til sidst, så er der ikke meget konkurrence, så bliver prisen for lav. De skulle have meldt sig ind og budt over Goldman Sachs, mens tingene var i gang. Jo, men kunne det ikke være sådan, at de faktisk meldte sig ind i de forhandlinger sidste sommer, og så kunne man ikke blive enige? Så kommer der så en aftale, hvor detaljerne ligesom kommer ud her i løbet af de sidste par uger, hvor de så siger, hov, hvis det var der, hvor aftalen endte, så kunne vi altså sagtens have matchet det. Jamen, altså igen, det, de jo spiller ud med i starten, det er blot, at de ikke vil bære nogen risiko. Hvis du så kommer så sent ind i spillet, så kan det ikke nytte. For du kan godt sige det på den måde. Lad os nu sige, at staten sagde ja til det. Og så siger Goldman Sachs ugen efter, vi vil godt give 500 kroner mere. Jeg tror, du sagde, at det gælder om at få det højeste bud. Bedste aftale. Ja, det gør det også. Men samtidig må man også tænke på, hvor lang tid skal man tage? Skal de byde hende anden over 200 kroner ad gangen, måned efter måned efter måned? Det er ikke en auktion, det er det, du siger. Ja, jeg siger, at der staten har meldt ud, hvordan skal det foregå, så må man melde ind i den periode, som er meldt ud. Så siger Bjarne Corydon, det vil være i strid med det EU-retlige ligebehandlingsprincip at indgå en aftale på grund af et tilbud, der fremkommer længe efter, at fristerne er løbet ud, og så lader andre investorer indtræde i aftalen. Du er ikke jurist med ekspertise lige præcis det her, men har han grundlæggende ret i det? Altså igen, det kan ikke det juridiske, men jeg kan sige, økonomisk set vil det være sindssygt, fordi så får man ikke nogen til at byde. Alle vil ønske at sidde på hænderne og være de sidste, der byder. Men hvis man nu siger, at juridisk kunne det godt lade sig gøre, hvis man trækker aktstykket tilbage, aftalen er faldet, den er jo ikke skrevet under nu, det bliver den første sommer, og så laver man en ny hurtig udbudsrunde, hvor man rent faktisk kunne få en bedre aftale med nogle andre. Hvorfor vil det være så forkert? Ja, det er jo, man kan sige to ting. Det ene, det er, hvorfor gør man det ikke fra starten? Det næste, det er også et spørgsmål, om man er en seriøs spiller. Hvis du melder nogle regler ud, og så laver reglerne om midt i fodboldkampen, så virker det lidt underligt på deltagerne. Og så kan det være vanskeligt for folk til at stille op næste gang. Fordi det vil være lidt træls, hvis du nu gjorde det, som i virkeligheden, som Danmark gerne vil have, som Danmark gerne vil. De vil jo godt have, at de reelt får lov til at springe ind i stedet for Goldman Sachs. Ja.
Og det er jo klart, det er ret uhøfligt. Men, det er klart, det er det jo, men altså, nu jeg går ikke ud fra almindelig høflighed. Altså, det, der er virkelig er den vigtigste betingelse på sådan et marked her, i sådan nogle aftaler. Så kunne man ikke, altså, det du siger, det er virkelig, det handler mere om, at den danske regering ikke taber ansigt nu også i forhold til fremtidige eventuelle aftaler, end så meget som om man kunne få en bedre aftale, end den man har fået med Goldman Sachs. Nej, det jeg siger, jeg tror egentlig, Corydon har ret i juraen. Jeg siger, jeg er ikke jurist, men jeg siger, økonomisk set, så er det en god idé, at man altid melder faste spilleregler ud, fordi så fungerer spillet bedre. Ja. Ellers begynder folk at tænke utroligt taktisk. Ja. Så næste gang, du skal ud i noget, så sidder alle og siger, jeg vil ind til sidst, og så kan du ikke sælge det for en femmer. Det er jo Goldman Sachs, vi taler om, altså, som jo selv udnytter alle spillereglerne. Så siger, selvfølgelig skal man følge reglerne, men hvis det nu rent faktisk er sådan, man kunne trække det aktstykke tilbage, kunne sige, nu laver vi en ny ud, så ville Goldman Sachs selvfølgelig være ude. Og man så siger, i tillid til, at der kommer nogle andre pensionsselskaberne her, så laver vi en ny kort udbudsrunde. Så er jeg bare stadig i tvivl om, hvad problemet egentlig vil være. Altså, problemet vil lidt være alle de visser, der er i en sætning. Hvis juraen tillader det, hvis man ikke har lavet en aftale, som gør, at man skal betale en båd, hvis man ændrer det, og så videre, og så videre. Ja. Så det er sådan en lidt akademisk diskussion, okay, synes jeg. Okay. Hvis vi lige ser, Pension Danmark, de nævner det selv i det her referat, element i aftalen, den meget omdiskuterede bonusordning, det kommer her. Den betyder, at DONG-chefer får bonuser på op til 1,5 milliard kroner fordelt på 250 topfolk. Næsten 30 millioner har gode folk regnet ud til direktøren for DONG, Henrik Poulsen. Vil det være helt spekulativt, eller faktisk meget fornuftigt at sige, at lige præcis den del af aftalen har fået DONG-ledelsen til at sige, så vil vi hellere have Goldman Sachs? Jeg vil sige, det er jo ikke ledelsen i DONG, der skal afgøre, om det her går igennem. Altså, det har man, altså, formelt er det en bestyrelse at træffe beslutningen. Reelt er det jo staten, som skal godkende alt det her, fordi det er jo staten, der kommer med det. Jo. Så jeg vil da sige, hvis staten og bestyrelsen i DONG lader sig trække rundt ved næsen af deres direktion, så er de sgu dummere end loven tillader, og jo før man får en anden aktionær, desto bedre. Det er det, en ejer skal overveje. Okay, det var det. Tak fordi du kom og gjorde os så klogere.